Trine og Anne-Louise er i Afrika for at give en hjælpende hånd. Men det viser sig, at ikke alt går som planlagt. Ved du, hvad jeg tænker lige nu? Ja, det tror jeg faktisk godt, jeg ved. Du tænker, nu forstår jeg Karen Blixen. Morgen gryer, fuglene synger, og snart vil den store ildkugle opvarme Rwandas røde lær jord. Nej, jeg tænker, hvor er vores telt? Jamen, altså det, der sker, det er, at vores chauffør Innocence, han har en fætter, der så har en svoger, der kender nogen, der har et fodboldhold, og så kender nogen, der har en onkel, der er flygtninge. Ja, altså for nogle år siden, så var de nødt til at flygte ud af landet, og så de kom tilbage igen, efter der var lidt mere stabile forhold, så er de simpelthen ikke nogen steder at bo. Nej, og så er det så, jeg tænker, hey, vi kan da godt hjælpe dem med at få tag over hovedet. Telt over hovedet. Vores telt. Men Adra har jo de her fantastiske genhusningsprojekter, og så tænker jeg, at det kunne være rigtig, rigtig spændende for os at bygge vores eget hus her i Afrika. Ja, hvor svært kan det være. Hvad siger du så, Gadeberg? Beliggenhed, beliggenhed, beliggenhed. Sikke et sted til et hus, hva'? Ja, nu mangler vi bare sådan en lille bitte detalje. Huset. Jamen, det bygger vi jo selv. Ja, ikke? Prøv at se, det står klar til os alt sammen derovre. Ej, Trine, prøv nu lige en gang at se det for dig. Ikke? Altså, her kommer vi ind i entréen, ikke? Og jeg ser granitklinker. Og så her går vi 4 trin op ind til spisestuen. Ah, altså for skudplan. Nu lytter jeg. Så går vi videre her og kommer ind i 2 stuer en suite. Og så skal vi selvfølgelig have svanekøkken med grebsfri låger. Nå ja, og så tænker jeg en kogeø her i børstestål og viktualierum. Viktualierum, ja. Det har jeg altid ønsket mig. Ja, og ved du hvad, Louise, så tænker jeg her, jeg tænker simpelthen sydvendt kanap, altså. God idé. Og så her ved kaminen, så tænker jeg nogle kæmpe store flotte rumdeler. For eksempel montanreoler i lysbø. Ej, stop lige. Montanreoler i lysbø? Altså, vi er jo i Afrika. Montanreoler i baobabtræ. Baobabtræ, det er meget bedre. Har vi det hele så? Ja, vi har emfang, vi har dannebrogsvinduer, vi har skydedør. Jo, vi har det hele. Sådan. Så skal vi bare gang en af dem her. Ej, skal du tilbage en af dine ugebrød igen? Nej. Det er jo en murstensform, ikke? Altså, vores mure skal være solide, de skal kunne modstå regn og storm. Så kunne vi lige så godt have brugt det ind i dine ugebrød. Sjovt, hva'? Ja. Skål! Altså, endnu mere, jeg blev også bidt af det, altså. Og nu er jeg jo fast kunde i Bauhaus. Og, ja, og altså, bygge hus på tysk, ikke? Jo, ja. Og så ved jeg jo, at mursten, det er jo bare ler og vand, ikke? Og så skal det bare lige ældes sammen. Og der fik vi altså noget hjælp af de lokale. Okay, så tager vi lige 7 mere, end Louise, så er vi der. Er du klar? Ja. Okay. Og 1, 2, 3, 4. Let's get physical. Physical. I wanna get physical. Let's get into physical. Så skal vi lige have gang i lægmuslerne. Hallo? Hallo, er det Bauhaus i Kolding? Ja, det er Trine Gadeberg. Ved du hvad, jeg ringer ned fra Rwanda. Rwanda. Ja, ved du hvad, jeg sidder her sammen med Anne-Louise Hassing. Mig fra Krøniken. Det er hende fra Krøniken. Ja, hende, der spillede Ida fra Krøniken. Ja, ved du hvad, jeg har bare lige et enkelt spørgsmål. Hvor længe skal sådan en mursten tørre? Hallo? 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 Jeg tror, jeg skal have lidt mere, Trine. Prøv at se, hvor meget der hænger på, når jeg putter pinden i. Endnu en nat i myggehelvede. Det bliver da herligt, hva'?
Jeg tror simpelthen, vi dropper kanappen. Trine og Anne Louise må indse, at de ikke når at gøre huset færdigt. I stedet tager de til det østlige Rwanda for at møde en gruppe unge mænd, der besluttede sig for at hjælpe en enke med at bygge et hus. Vi kom til Rwanda som tilbagevendte flygtninge i 2007. Vi måtte efterlade alle vores ejendele i Tanzania. Men vi fik lidt jord og nogle præsendinger af regeringen her i Rwanda. Denne kvinde var enke. Hun havde ingen penge overhovedet. Men vi var en gruppe unge, som organiserede os som frivillige, så vi kunne hjælpe dem af os, der havde mest brug for hjælp. Vi hjalp Donata med at lave mursten til et hus og med at sætte væggene op. Adra fik en henvendelse fra regeringen og de lokale myndigheder, om vi kunne hjælpe en gruppe hjemvendte flygtninge med at bygge huse. Vi fandt frem til, at det skulle være et samarbejde mellem tre parter. Vi kunne levere håndværkerne og jerntaget, regeringen kunne levere tømmeret til huset, og flygtningene skulle selv lave soltørret mursten af den lokale lerholdige jord. Huset især bagved er lavet af os, der er samlet her i dag. Alle i byen havde den samme slags problemer med at skaffe mad og et ordentligt sted at bo. Derfor forstod vi også, hvor alvorligt en enke kan være i nød. Vi var glade for, at vi kunne hjælpe Donata. Regeringen har senere hjulpet hende med en ko. Erfaringerne fra den første tid efter hjemkomsten til Rwanda, hvor frivillige unge hjalp med at bygge huse til dem, der ikke kunne klare det selv, gav stødet til dannelsen af egentlige og mere permanente selvhjælpsgrupper. Efter at vi bosatte os, sagde vi til hinanden, lad os ikke sætte os på hænderne, men lave selvhjælpsgrupper. I denne landsby har vi nu fire grupper, som mødes to gange hver måned. Vi har også det formål, at vi sammen sparer penge op, som vi har stående i sparekassen. I stedet for, at Adra skulle forblive i området, tog selvhjælpsgrupperne nu selv ansvaret. Derved er projektet blevet et mønstereksempel for bæredygtig udvikling. De er nu også gået i gang med at bygge særskilte køkkener og kostalle til de fattigste familier. Det gør mange folk syge, når maden tilberedes over åben ild i husets opholdsrum, og alle indånder den tætte røg, eller når hele familien sover sammen med husdyrene. Hver måned skal hver person i selvhjælpsgruppen sætte 2200 frank i den fælles sparekasse. Hvis en så har brug for penge til at gøre en forretning, kan han låne af den fælles pulje og betale tilbage med renter. Men vores hovedformål er at bygge køkkener og kostalle til dem, der ikke selv har råd. De fattigste hjælper vi, uden at de skal betale pengene tilbage. Hmm.